Kæledyr. Et kæledyr kan være et dyr, man fanger ind eller køber. For eksempel så har vi købt fisk hjem til min lillebror. Han har for eksempel sugemaller, gobier og slørhaler og en kampfisk. Det kan godt være et kæledyr, så tænker man på et dyr, man kan kæle med. Men det kan man jo ikke med en fisk. Men det er sjovt at kigge på og kan lave skøre ting. Det bedste ved at have fisk som kæledyr er, at de kan svømme rundt, og så kan de støde ind i hinanden. Det er ikke sikkert, de gør det, men de kan gøre det. Og så kan de... Så kaster de sig altid over maden. Ja, jeg har haft kaniner. Der var til mindst 30 kaniner. Det var godt nok hårdt at passe, men de var så sjove. Man kan ikke kun have fisk og katte. Man kan også have hunde, leguaner, marsvin, dværghamster, hamster, og slanger, edderkopper og fugle.